Tak for det. Tak for ordet, og tak for invitationen. Det er jo dejligt, at jeg kan få lov til også at holde grundlovstale herhjemme i min hjemforening på en travl dag. Grundlovsdag er jo en festdag, og i dag der fejrer vi vores demokrati og vores grundlov. Med grundloven der fejrer vi de rettigheder, som vores forfædre tilkæmpede sig, og vi fejrer, at vi har mulighed for at ytre vores meninger og stemme ved demokratiske valg. Noget, vi er så heldige at skulle til lige om lidt. Det er en helt naturlig del for størstedelen af den danske befolkning at stemme ved valg. Men det er værd at huske at sætte pris på. For der er rigtig mange mennesker rundt omkring i verden, som ikke har den rettighed. At gå ind i en stemmeboks, sætte sit kryds ved den kandidat, som man tror allermest på, og herefter aflevere sin stemme i en kasse, og så have tillid til, at valget foregår på en fair måde uden snyd. Det er ikke noget, alle mennesker kan tage for givet. Folk rundt omkring i verden dør stadig i kampen for demokrati og retten til at stemme. Det er værd at huske på, når vi den 18. juni er så privilegerede, at vi kan sætte kryds og være med til at forme Danmarks fremtid, det danske Folketing og forhåbentlig en ny regering. Men med retten til at stemme følger nemlig også et ansvar. Et ansvar om, at man skal tage stilling. Derfor skal alle danskere, både de danskere, der er født her i landet, men også dem, som er kommet hertil senere, tage det ansvar på sig. Det er desværre ikke alle i det danske samfund, der kan se værdien i vores demokrati. Jeg skal på torsdag til en debat. Jeg deltager i rigtig mange debatter i disse dage, og jeg elsker at møde politiske modstandere og kæmpe imod dem med ord, holdninger og argumenter. Men debatten på torsdag, det er ikke en helt almindelig debat. Den er ikke ligesom alle de andre, som jeg deltager i. Spørgsmålet, der nemlig bliver stillet i den debat, det er ikke, hvilket parti skal jeg stemme på. Det er spørgsmålet, om man overhovedet skal stemme. Debatmødet finder sted i et boligområde, hvor man oplever problemer med, at folk går rundt og opfordrer unge mennesker til, at de skal boykotte det danske folketingsvalg. Fordi de ikke mener, at demokrati og islam kan forenes. Dette understreger desværre, at vi har nogle udfordringer, hvor enkelte grupper modarbejder integrationen, som så mange andre grupper arbejder for. Og derfor gør det bare endnu mere vigtigt, at vi står sammen og hylder det danske demokrati, både i dag, men også i morgen. For demokratiet er nemlig grundstenen i det danske samfund. Man skal bruge sin stemmeret, hvad enten man stemmer på rød blok eller blå blok. For med rettigheden til at kunne stemme følger også ansvaret for at gøre det. I år er denne festdag, i hvert fald for nogle af os, en ekstra stor festdag. Det er nemlig 100 år siden, at kvinderne fik stemmeret. Med grundloven i 1915. Som 98-årige Lise Nørgaard, der er født få år efter, at grundlovsændringen trådte i kraft, udtalte sig, så fik hun at vide, så fik kvinderne nok stemmeret, men for mange mænd betød det bare en ekstra stemme, fordi de dikterede nemlig, hvad kvinderne skulle stemme. Sådan er det heldigvis ikke i dag. Gud nåede at trøste den mand, som prøver at diktere sin hustrus valg i stemmeboksen. Min kæreste kan i hvert fald lige prøve på det. Men tvang eller ej, så var det et fantastisk skridt for kvinderne. Og siden har mange kvinder gjort sig bemærket og været rollemodeller. I 1918 blev de første kvinder valgt til Rigsdagen, og Nina Bang blev i Staunings regering Danmarks første kvindelige minister i 1924. Så der gik ikke lang tid fra, at kvinderne fik stemmeret, til de også begyndte at bestemme. I dag har vi både en dronning og en kvindelig statsminister. Og selvom vi måske i dette lukkede forum hurtigt kan blive enige om, at vi skal have en ny statsminister, så er det ikke på grund af, at hun er kvinde. Så er det på grund af, at hun fører den forkerte politik. Derfor skal vi se tilbage og takke de mange kvinder, der har kæmpet for, at kvinderne i dag står så stærkt. I dag er kvindekampen noget anderledes, end den var for 100 år siden. I dag kan kvinder stemme, de kan stille op til byråd og folketing, de kan ytre sig på lige fod med mænd. Vi kan uddanne os, vi kan få job og karriere og stadig have en familie derhjemme.
Men den moderne kvinde møder også stadig mange udfordringer. For hvordan får man det hele til at gå op? Kan man være topleder med 3 børn derhjemme? Og hvordan skal man prioritere sine kræfter og sin tid? Det kræver meget tid at være både mor og karrierekvinde. Og for mange kvinder kan det være særdeles svært at slippe børnene derhjemme og ofre tiden væk fra dem. Selvom det er en svær balance, er det godt, at kvinder i dag har valget. De kan vælge, om de vil gå på arbejde, og måske endda have en mand, der arbejder mindre og kan passe børnene. Eller de kan få hjælp fra en tredjepart til at få huset og have og børn til at hænge sammen. Måske vælger nogle kvinder endda at droppe arbejdet og gå hjemme, mens deres børn er små. Uanset hvilken rolle man vælger, så synes jeg, at vi skal støtte op og hylde, at familierne selv kan vælge, hvordan de vil indrette deres hverdag. De skal have mulighed for at vælge den løsning, der er bedst for dem. Og så skal samfundet og staten ikke stå i vejen for det. Vi skal ikke hoppe med på vognen, når politikere vil begynde at diktere, hvem der skal holde hvor meget barsel, hvornår i den enkelte familie. Det skal være op til den enkelte familie at finde ud af, hvad der passer dem bedst. For mig er familien et af de vigtigste fundamenter i vores samfund. Det er kernen. Det er forældrene, der går på arbejde og holder hjulene i gang, og det er børnene, der er vores fremtid. I ens familie føler man sig tryg. Det er der, man er elsket, uanset hvad der sker. Og det er dem, der altid vil være der for en, og omvendt. Jeg har det selv allerbedst, når jeg er sammen med min familie, når jeg får et kram af min kæreste, får rosende ord fra min stolte mor, eller får opbakning fra min far eller bror, eller når jeg får min lille nevø til at grine. Det er simpelthen den bedste lyd i hele verden. Jeg synes derfor, at vi i dag skal bruge noget tid på at hylde vores demokrati, hylde kvinderne og hylde familiernes frie valg. Vi befinder os som sagt midt i en valgkamp. Sidste gang, at folketingsvalget faldt sammen med grundlovsdag, var for over 110 år siden. Det var nemlig i 1903. Så det er en historisk situation, vi befinder os i dag, hvor vi hylder både den demokratiske grundlov, og så befinder os i kulminationen af den demokratiske proces. Det er også en spændende tid at være konservativ i, og være konservativ folketingskandidat i. Men jeg vil gerne opfordre jer alle sammen til at lade være med at lade påvirke af meningsmålinger og analyser, der spår et dårligt valg for os. Vi skal huske på, at alle spåede et dårligt valg for det konservative Folkeparti ved kommunalvalget i 2013, og det samme gjorde de. De dømte os ude i forhold til Europaparlamentsvalget sidste år. Men hvad skete der ved de 2 valg? Vi overraskede alle og leverede flotte og solide resultater. Vi skal også overraske igen den 18. juni, og jeg tror på, at vi kan gøre det. Da jeg som 14-årig meldte mig ind i konservativ ungdom, så gjorde jeg det ikke, fordi jeg ville være en del af et vinderhold, eller fordi jeg havde personlige ambitioner om at skulle i byrådet og blive udvalgsformand, eller ind på Christiansborg og være folketingspolitiker. Jeg gjorde det vitterligt, fordi jeg troede på, at den konservative politik var den bedste for vores lands fremtid. Jeg gjorde det, fordi jeg troede på den personlige frihed og familiernes ret til selv at indrette deres tilværelse. Jeg gjorde det, fordi jeg troede på det sociale ansvar over for de svageste i vores samfund. Og så gjorde jeg det, fordi jeg mente, at den danske kulturarv og den danske historie var værd at kæmpe for. Disse ting tror jeg alle sammen på, stadig på. Hvis ikke endnu mere i dag, end jeg gjorde dengang, da jeg for snart 15 år siden betalte mit første medlemskontingent til Konservativ Ungdom. Uanset hvordan meningsmålingerne ser ud, skal vi huske på, hvorfor vi meldte os ind i det konservative Folkeparti. Vi skal huske os selv på, hvorfor vi valgte at gå aktivt ind i det demokratiske Danmark på vegne af vores parti og de værdier, som er grundstenen i den politik, som vi fører. Hvis vi alle sammen husker os selv på det og hinanden på det, hvorfor vi gjorde det, og kæmper side om side for et godt resultat den 18. juni, så tror jeg også på, at vi kan overraske igen. For der er behov for et stærkt konservativt Folkeparti. Der er behov for en borgerlig vagthund med et stærkt værdisæt. Der er behov for et borgerligt parti, der værner om det frivillige initiativ, om retfærdighed og om socialt ansvar. Partier overbyder hinanden lige for tiden,
med, hvad de vil gøre for de mennesker, som står uden for arbejdsmarkedet. Bare det faktum, at vi er kommet dertil i debatten, hvor det handler om, og hvor man diskuterer, om det overhovedet kan betale sig at arbejde, det skriger til himlen om, at der er behov for at gøre noget i Danmark. Hele debatten om dagpenge, om overførselsindkomster, fylder så meget i valgkampen. Det er at gøre de mennesker, der står uden for det danske arbejdsmarked, og det fællesskab, som arbejdsmarkedet er, en bjørnetjeneste, ikke at forholde sig til det reelle problem. Fordi et af de reelle problemer, det er nemlig, at man får for lidt ud af at gå på arbejde i Danmark. Vores løsning er klar. Vi vil have et højere beskæftigelsesfradrag, lavere skat i bunden og afskaffe topskatten. Og så ønsker vi et dagpengesystem, der motiverer folk til at komme hurtigt tilbage i arbejde, hvis de ryger ud. Og så vil vi også have fokus på, at der skal skabes nogle flere private arbejdspladser. For hvad er det, der skaber vækst, velstand, udvikling og arbejdspladser i det danske samfund? Det er det danske erhvervsliv. Hvorfor fylder det så uendeligt lidt i debatten, hvad erhvervslivet har brug for? Hvorfor bliver der lyttet så lidt til det private erhvervsliv? Jeg har brugt rigtig meget tid på at tale med private erhvervsdrivende om, hvad det er, som de har behov for, at vi kan gøre for at udvikle flere arbejdspladser og udvikle Danmark. Det er faktisk meget beskedne ønsker, man hører fra dansk erhvervsliv, når man taler med dem. De to største ønsker, som jeg hører igen og igen, når jeg taler med især små virksomheder, er, at de for det første ønsker ro og ikke konstant at skulle forholde sig til ny lovgivning. Små erhvervsdrivende bruger uforholdsmæssigt meget tid på at finde ud af, for det første, hvad der er af ny lovgivning, og for det andet, hvordan de skal forholde sig til den nye lovgivning. Vores løsning er klar. Vi har et mål om at et 4-årigt regelstop for virksomheder med under 20 ansatte, som skal sikre, at over 90% af de virksomheder, vi har i Danmark, slipper for nye administrative byrder i den næste valgperiode. Det skal vi ud og fortælle vælgerne. Det er det, der skaber arbejdspladser. Så er der noget andet, som virksomhederne efterlyser, og det er mindre bureaukrati. Og det har vi talt om igen og igen, og der er bare ikke sket nok på området. Virksomhederne skal konstant melde ind i forhold til statistikker og alle mulige forskellige skemaer, de skal svare på, og det stopper dem i at kunne bruge tid på det, de rigtig gerne vil, nemlig at udvikle sig og skabe arbejdspladser. Så derfor er vores løsning også meget klar på det. Vi ønsker en 10% reduktion i virksomhedernes administrative byrder frem mod 2020, og det er realistisk. England gør det. Vi skal selvfølgelig have et stærkt sikkerhedsnet i Danmark, som tager sig af de allersvageste i vores samfund, og hjælper folk videre, hvis de kommer ud for ulykker, bliver syge eller mister deres arbejde. Men det sikkerhedsnet skal ikke være et fluepapir, som holder folk nede, i stedet for, at de kan rejse sig selv og komme videre. Det er en misforståelse, at social ansvarlighed hænger sammen med høje ydelser, længere dagpengeperioder og universelle velfærdsgoder. Det er socialt ansvarligt at stille krav til dem, der kan selv. Fordi så længe vi ikke gør det, så kan vi ikke vise ordentlig social ansvarlighed over for dem i vores samfund, som ikke kan selv. Og det skylder vi dem. Nu er der snart folketingsvalg, og jeg stiller op i Taastrup-kredsen og i Brøndby-kredsen, og jeg har enormt meget fokus på, at vi får nogle lokale stemmer på Christiansborg. Vi har været rigtig dårligt, ikke kun i det konservative Folkeparti repræsenteret, men blandt alle partierne repræsenteret fra Vestegnen på Christiansborg i mange, mange år. Og dem, som har været valgt fra Vestegnen, de har lidt glemt, hvad det var for nogle udfordringer, vi havde herude, da de blev valgt herude. Så derfor vil jeg i både valgkampen, men også når jeg bliver valgt, have meget fokus på, at Vestegnens udfordringer bliver hørt inde på Christiansborg. Vi har enormt store trafikale udfordringer, vi har nogle integrationsudfordringer, og vi har udfordringer i forhold til støj. Og så er der en anden kæphest, som jeg har meget fokus på, og som jeg synes, der virkelig skal tages seriøst på Christiansborg. Og det er det virkelig, virkelig sexede ord, eller den sexede betegnelse, det kommunale selvstyre. Og problemet er, at det kommunale selvstyre fylder også alt for lidt i valgkampen. Jeg bliver ofte af mine politiske både modstandere og kollegaer kaldt for kommunalisten.
Og kommunalisten, det er faktisk et hædersmærke for mig, fordi kommunalisten vil rigtig gerne have, at der er fokus og plads til i det danske samfund, at det er lokale løsninger, der bliver truffet. At alt ikke skal centraliseres til Christiansborg, at kassetænkning ikke længere skal være styrende for vores samfund, men at der er løsninger, som passer til de borgere, som bor ude i vores samfund. Der er brug for et stærkt konservativt folkeparti, og jeg håber og tror på, at vi nok skal overraske dem alle sammen igen efter den 18. juni. Jeg vil i hvert fald gøre alt, hvad jeg kan for at tage kampen op, og jeg håber, at I alle sammen vil kæmpe sammen med mig. Tak for ordet, og glædelig grundlovsdag til jer alle sammen.